Ja. Hvor tit har I været i Tyskland? Hvad er det? Det er jo. Hvad vil gerne? Og i Ullerøs. Jamen er det så meget billigere i Tyskland, tænker jeg? Kan det betale sig? Det kan godt betale sig. Tænk på, hvad man bruger benzin og... Det kan godt betale sig. Og færge? Jo. Jamen ikke kalder på dig, skal jeg? Jamen hun siger ikke noget. Hvad er det? Ja, du står ikke lidt sløj. Det er da godt, at man begynder at spise lidt. Ja, du siger det. Nå. Ja. Nå, hun er far dårlig. Er der flere pølser eller noget? Har I noget mayonnaise? Ja, det kan du tro. Mm. Skal jeg finde noget til dig? Nu skal vi have det, der ikke står på bordet. Ja. Det er helt i orden, Brian. Ja. Altså, nu har vi langt så meget op, og så skal du have det. Det er bare i orden. Jeg finder noget mayonnaise. Ja, der skal ikke mangle noget. Nej, nej. Jeg gør det. Der skal ikke mangle noget som helst. Wow. Nå. Tror jeg ikke bare, hun proppede munden for meget her, Brian, der er mig næsten. Tak, tak. Så lad mig proppe munden så meget. Og tak for hjælpen med affald, Brian. Det var sødt af dig. Det var dejligt, hva', Brian, I kunne hjælpe dig. Jo, det er dejligt. Der er lige kommet ind med. Der var godt nok også mange. Ja, nej, det er så sødt. Skal jeg have noget pølse ud til dig? Sikker. Ja. Hvad med? Ja. Hvad vil du sige, Maja? Hunden tigger. Hunden tigger. Jamen, ved du hvad, det gør Pluto så tit. Nå, men skal vi ikke skåle? Jo. Skål. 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 Dejlig, velkommen. Endnu en gang. Vi kan ikke undvære hinanden. Skål. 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 Skål, skål. Tak for hjælpen. Det er som om, det er påske, ikke? Det er det ikke nu. Ja, det kan godt være. Ja, det skal. Ja. Hvad er du far, dårlig? Hvad er det? Nå, jeg elsker bare sin far. Det er meget cute.